Hej, vi vil gerne lave en video med, vi har faktisk nogle sang, eller en dans, kan man godt sige til en sang. Og vi vil gerne lave den dans foran jer, okay? Godt. Vi begynder nu. Så action. Og det er uden musik. Og det er vi to. Ja. 3, 2, 1, du, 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 du. 1, 2, 3, 4, du. 1, 2, banan fra og 1, 2, 3, 4. Og vi mimer lidt. Ja. Jo, baby. Og så ved du, så er vi faktisk færdige.